Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. Lige inden vi starter, så vil jeg lige sige hashtag reklame for Stilleservice, fordi som I nok kan huske, i sidste uge, der lavede jeg en giveaway på det her Artist Pro Wireless, som jeg også selv bruger. Og vi fandt vinderen på min Twitch-stream, link i beskrivelsen, hvis I allerede følger den. Men i dag kører vi simpelthen videre med Stilleservice 20 års jubilæum kampagne, og vi skal simpelthen give det her Apex Pro Keyboard ud. Og det er desværre ikke TKL-modellen, som jeg har, men det er stadig et Apex Pro, og de har stadig det samme switches. Og hvis du nok ikke har en lige så lav send som mig, så tror jeg heller ikke, du har brug for lige så meget musseplads som mig, fordi jeg bruger næsten hele min musemod, fordi jeg har en rigtig, rigtig lav sens. Og jeg tror heller ikke, jeg har en så lav sens, så det her keyboard, det vil jeg i hvert fald sige, det kan jeg virkelig, virkelig godt anbefale. Og vi kommer selvfølgelig til at give det her keyboard ud lidt senere, og det forklarer jeg også om lidt senere, men før det, så skal vi lige tale om, hvad keyboardet kan. Det første, jeg vil tale om, det er Omnipoints switchesne, og det er det mest specielle ved det her keyboard. Omnipoint switches, de er ikke ligesom de helt normale switches, hvor at den hele tiden trykker ned på den samme længde. Men du har simpelthen optiske switches, så det betyder simpelthen, at du selv kan bestemme, hvorhenne den skal registrere dit tryk. Så du kan bestemme, om du kan selv vælge, om du skal trykke rigtig langt ned på din tast, eller om du kan bare trykke mega lidt på den. Og det er det, der er specielt ved keyboardet. Og jeg bruger selvfølgelig den hurtigste Actuation Point, så jeg næsten ikke så tryk ned på mit keyboard. Og det vil jeg også anbefale, hvis I nu spiller Fortnite eller det der, så vil jeg også anbefale, at I gør det, fordi I kommer til at kunne tage hurtigere vægge, og I kommer til at kunne bygge hurtigere. Så det her keyboard, det er nok det bedste keyboard til Fortnite, vil jeg i hvert fald sige. En af de bedste i hvert fald, fordi de har nogle af de hurtigste switches. Men på keyboardet har den selvfølgelig også en OLED-skærm, som man nok lige kan se her. Og det er en skærm, hvor du kan ændre alt muligt på den. Du kan customize din actuation point, hvis du gerne vil have det. Det er sådan, du skal trykke virkelig langt ned, men jeg har selvfølgelig den på den laveste. Du kan ændre dine profiler derpå, hvis du har lavet settings ind på din software. Og du kan ændre lyset herpå. Så du kan have en masse ting på OLED-screen, og du kan også få en customized gift, hvis du gerne vil gøre det til dit eget personlige keyboard. Så du for eksempel måske kan lave en eller anden gift, hvor der står dit navn eller et eller andet. Så det synes jeg, at det er altså rigtig, rigtig smart. Og du får selvfølgelig også en keyboard håndvrist med, sådan at du ikke får skader, når du spiller. Og den er altså også virkelig, virkelig dejlig. Og du kan bare klikke den på. Det er bare magnet, og så er du sådan på. Og så kan du selvfølgelig tage den af, hvis du ikke vil have den på. Men nu vil jeg simpelthen fortælle jer, hvad I skal gøre for at vinde det her Apex Pro keyboard. Det første, I skal gøre, det er selvfølgelig at like den her video. Og så skal I selvfølgelig også huske at subscribe til min YouTube-kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så skal I simpelthen gå ind på mit seneste Instagram-post og svare på spørgsmålet, i hvilket år opfandt SteelSeries det første gaming-keyboard. Og der er selvfølgelig, som sidste gang, et lille hint i beskrivelsen, hvor der er en video, hvor de måske ikke fortæller, hvornår det var. Så den kan I lige tjekke ud, link i beskrivelsen. Og så har I simpelthen muligheden for at vinde det her SteelSeries Apex Pro. Og jeg kommer selvfølgelig til at finde vinderen på min livestream. Der er selvfølgelig link i beskrivelsen, hvis I ikke allerede follow den. Jeg streamer altså ikke på YouTube mere. Det kan jeg desværre ikke, men jeg streamer på Twitch. Men det var alt det, jeg ville sige om det her SteelSeries Apex Pro keyboard. Nu vil jeg gå ind i Fortnite og vise jer, hvordan I kan blive bedre til at edit. Så er jeg simpelthen kommet ind i Fortnite, og jeg er lige nu inde på mit edit course map, som der også er en kode nede i beskrivelsen til. Det er simpelthen Oliver Lys edit course map. Jeg har faktisk lige ændret det lidt og opdateret det lidt. Men måden man bliver bedre til at edit, det er simpelthen først og fremmest at bruge et edit course map. Det kan være hvilket som helst edit course map, men jeg bruger mit eget, så hvis I gerne vil prøve det, så er der selvfølgelig kode i beskrivelsen. Jeg har også lavet en video med det for lidt tid siden. Og den anden måde, du får hurtigere edits på, det er at bruge nogle optimale keybinds. Og når jeg mener optimale keybinds, så er det simpelthen at få en edit-knap, der er tættest på din WASD-knap. Så det kan være E, det kan være F, det kan være C til din pege, til din tommelfinger, V til din tommelfinger, eller nogen, der er tæt på WASD, og du ikke skal måske helt over til J eller et eller andet. Så det skal være nogle tætte binds, og det skal være nogle binds, det skal være en bind, som du til dine fingre, som du ikke bruger til andre binds. For eksempel, jeg havde engang min edit bind på G, og den bruger jeg med tommelfingeren. Og min mur, lår og cone er også på min tommelfinger. Så det var ikke så optimalt. Jeg havde 4 major binds på én finger.
Så jeg skiftede simpelthen min Edibine til E, fordi at jeg brugte den kun til pickup, og det kunne jeg bare bruge til G i stedet for, fordi det ikke er så vigtigt. Så det er det, jeg virkelig har gjort. I starten var jeg lidt dårlig, men I skal nok vende jer til det, hvis I ændrer det. I skal bare spille lidt tid. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kan slå min gamle Edikors-rekord i det her map. Men sidste gang var det, hvor den stod 16.03. Og jo højere tallene er, jo bedre er det. Der er mange, der tror, at det er jo lavere, men den tæller jo nedad. Så det er jo højere tallene er, jo bedre. Så nu må jeg se, om jeg kan slå min rekord. Så vi starter, og det skal lige siges, at der hvor man skal ramme de der targets med combatten, der springer jeg lige over to, fordi de har ændret combatten, så der kun er 8 skud i. Så det er bare lige så, I ved det. Så blev jeg simpelthen færdig, og ja, det var 19 sekunder hurtigere. Så jeg slog simpelthen min rekord. Lige til sidst der failede jeg sådan rimelig meget. Måske kunne den godt have været på måske 25 i stedet for. Men jeg tager det. Jeg slog min rekord med 19 sekunder. Det er altså rimelig meget, så min nye Edibine, den har altså simpelthen hjulpet mig. Men kan I slå min rekord? Hvis I kan det, så send mig lige en video med det, hvis I slog min rekord, og husk nu, det er altså ikke, hvor det er et virkelig lavt tal. Der er nogen, der sendte mig sådan, jeg slog din rekord, og så var den på 2. Så ja, drenge, husk nu, drenge og piger, husk nu, at det er det højeste tal, der tæller. Men det var alt for den her video. Smid kæmpe stort like, hvis I godt kunne lide den her video. Og husk nu at deltage i giveawayen, hvis I ikke allerede har gjort det, som jeg sagde i starten af videoen. Og husk nu også at subscribe og tryk på klokken, fordi her i februar kommer der til at være en masse giveaway. Så jeg tænker bare, at vi ses i min næste video.